Front Pro er en velsmagende tyggetablet, der beskytter mod flåter og lopper i 30 dage. Front Pro findes i sortiment med 4 forskellige pakker, der passer til hunde i alle vægtklasser. Den kan gives til alle hunderacer, hvalpe fra 8 ugers alder og hunde, som vejer mindst 2 kilo. Front Pro er en velsmagende tyggetablet, som de fleste hunde godt kan lide. Den er nem at give, enten som en godbid eller med foder. Front Pro virker indefra og ud. Det aktive stof afoxolaner optages hurtigt i blodet og fordeles over hele kroppen. Maksimal plasmakoncentration opnås 2-4 timer efter indtagelse. Front Pro dræber flåter, og lopper dræbes inden for 8 timer, før de når at lægge æg, og forebygger derfor smittespredning til omgivelserne, så du kan nyde flere øjeblikke af nærhed med din hund. Front Pro virker hurtigt og effektivt mod flåter og lopper i 30 dage. Med Front Pro er I klar til nye eventyr.